Well, well, well. I ved jo alle sammen godt derude, hvilken dag det rent faktisk er i dag. Og det er nemlig... Det er fredag! Det er fredag! Det er fredag! Lige præcis, det er fredag. Og som I kan se på skærmen, så betyder det selvfølgelig endnu en gang en fredags pack opening. Let's go, vi har 9 packs. Det er ikke så mange 9 packs, faktisk ikke særlig mange. Problemet er, at I kan se mine coins deroppe. Jeg brugte alle mine coins, solgte fuldstændig ud i klubben. Brugte alle mine højre spillere på at lave en icon pack, som vi så tager skal åbne i dag. Problemet er så bare nu, jeg har ikke en skid tilbage i klubben. Jeg er sådan, legit, jeg er fucked. Så... Ja, jeg tænker, en eller anden dag, så skal jeg have lavet en pack-opening her på kanalen igen, så vi ligesom kan få restocket noget i klubben. Så det tænker jeg, vi kommer til at gøre på et eller andet tidspunkt. Anyways, vi har de her 9 pakker her, jeg skal finde en måde for den her video over 8 minutter langt på. Det kommer til at blive en stor udfordring, tror jeg, men vi giver det der skud. Vi har en premium guldpakke, vi har en premium jumbo guldpakke, vi har en elektrum spillerpakke, vi har en elektrum premium spillerpakke, vi har en stjernespiller elektrum. Vi har en sjældent elektronspillerpakke, vi har en lille stjernespillerpakke blandet, vi har en lille blandet stjernespillerpakke, og sidst men ikke mindst, så har vi den her ikonpakke, iconpack, hvor vi får et midt icon, så det glæder mig utrolig meget til. I kan godt se, at jeg allerede forsøger at få videoen over 8 min ved sådan at læse de her højt. Ja, lige præcis. Det sjove er, jeg vil prøve at se, men der var, at man kunne se sådan, hvilke sådan, kort der ude nu, men altså, der er de der headliners der, I guess. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad der udbyder, det er også fucking ligegyldigt. Jeg ved ikke engang, hvordan Team of the Week ser ud, men der er heller ikke nogen, der giver en fuck omkring Team of the Week længere, fordi det er overrated. Så skal vi ikke bare komme i gang med pakkerne? Vi har den første her, en premium guldpakke. Lad os bare hoppe ud i det. Lad os se, hvad der ligger til os i pakken her. Vi starter ud med en walkout. Lmao. Okay, vi tager Koke. Det var så ikke en walkout. Det var så ikke en walkout, men er vi ikke enige om? Der plejer bare sådan, når det er en walkout, så plejer vi sådan, altså kamera plejer at dreje sådan skævt ind på. Right? Vi fik så Koke, så jeg fik jo faktisk ikke engang en fucking skid. Det var jo mega, mega clickbait det her. Fuldstændig sindssygt clickbait af EA. Det er næsten lige så slemt clickbait, som jeg selv laver i hvert fald. Men A, han er 5-pitch rated, han er højt rated. Hvilket vil sige, det er faktisk decent, vi kan faktisk bruge ham. Jeg kan faktisk bruge ham til at lave SPC'er med. Det er faktisk ikke så slemt igen, altså ja, som sagt, i taget trækning af, det var en 7,5 kopæk, så er det faktisk ikke så slemt. Vi tager den næste her, en premium jumbo guldpakke, okay, lad os se, kan vi fortsætte men det kunne vi ikke, vi kunne ikke fortsætte det. Jeg kan også se det her med, at den også kommer skævt ind her kameraet, jeg synes bare, det så, jeg synes, det lignede lidt en walkout, altså jeg synes altid, at kameraet plejer at være lidt anderledes, når det er en walkout. Det var da åbenbart ikke heftigt for mange spillere her til gengæld, men der er bare ingen af dem, der er gode overhovedet. Vi får, 1.500 coins. Det er sådan en fordobling af det antal coins, jeg har liggende i klubben. Så vil du se, at nogle af dem, hvor vi er garanteret at få, ja, vi er garanteret en 80 plus her, en 82 plus her. That's it. Okay, det var faktisk lidt skidt. Det er jo faktisk utroligt skidt, men okay. Vi fortsætter igen her. Det var heller ikke noget godt. Come on. En lille cheeky Richarlison, det kan vi ikke bruge til så meget desværre. Nej, det bliver bare kviksvalgt. Eller ikke kviksvalgt, begynd med klubben. Kviksvalgt er Dembélé. Så har vi har 5 pakker nu. Vi har 5 pakker nu, inden vi skal ind til den helt store icon pack. Lad os se, hvad der gemmer sig her i den næste. Det er ikke en walkout. Men det er bort. Det er Raul Jimenez 3 fish rated. Håber på noget lidt højere, igen lidt højere end 3 fish rated, men okay, vi får en Coutinho, ham har vi allerede i klubben, selvom til transferlisten. Og med det hopper vi til den næste pakke. Har vi overhovedet stjernespillet, jeg tror, vi har, hvad er bedst at starte? Vi skal ikke få overstået de her to først, jeg ved ikke, hvorfor jeg har gjort det til at starte med, fordi de er sådan lidt trash packs, selvom jeg engang pakkede Bruno Fernandes i en af dem, og det ligner lige, at der skulle til at komme noget godt her igen. Det er en lille cheeky Marco Asensio, som bare er 3 fish rated. Jeg bliver med at tro, at han er lavere rated end det, men det er han tydeligvis ikke. 3 fish rated, heller ikke noget godt. Så har vi den næste her. Okay, kom så. Vi tager en lille chancepakke blandet. Kom nu. Vi skal lige slippe en lille smule op. Vi starter så godt ud. Så er det her nu. Så er det det her. Hvad er det her? Er det Paredes? Det er Paredes. Altså, hvad med Paredes these nuts? Altså, for fuck's sake. Jeg ved ikke engang, hvad fanden point var, man siger det der. Men ja, anyways, han kan også... Nej, han skal ikke quizles. Vi kan nok falde ham for lidt mere. Jeg ved ikke, om vi kan. Det kan også, vi slet ikke kan. To be honest, jeg aner ikke en skid. Men hey, noget jeg til gengæld aner en skid om. Det er den bedste hjemmeside til at købe forskellige spil eller koder generelt til... PC, PlayStation, Xbox, you name it. Det er selvfølgelig vores sponsor kanalen eneba.com, som jeg skal give et skud. Så ja, jeg skal lige bruge det næste minuts tid på at snakke om dem, fordi de er altså med til at sponsorere mig her på kanalen og hjælpe med at få tingene til at løbe rundt. Så hvad er Eneba, spørger I nok? Jamen, lad mig da vise det, mine damer og herrer, så vi kan se. Eneba.com er som sagt en hjemmeside, hvor du kan købe spil til hvad end
konsol, du spiller på. Du kan se, du har dem her, det er Xbox, PlayStation, selv Nintendo, du har også, du har selvfølgelig også på computeren selv, du kan købe gift cards osv. For eksempel det, jeg plejer at gøre, når jeg laver pay-openings på kanalen, så er det, at jeg går herind, og så går jeg ind og køber de her gift cards. Nu kan I se hernede, de er faktisk udsolgt. Den er 400 kroner, de er 200 kroner. Man plejer altså at kunne få dem, altså du plejer at kunne få dem billigere. Så for eksempel betaler du 150 kroner, så får du så 200 kroner ind på din wallet. Det er skidesmart, det er det, jeg plejer at gøre. Jeg kan stærkt anbefale det også. Ineba.com er selvfølgelig 100% legit. Jeg får så nogle spørgsmål omkring det, og selvfølgelig er det legit. Ellers kunne jeg aldrig nogensinde finde på at købe, eller hvad hedder det, at reklamere for dem. Og ikke mindst også købe derfra, selvfølgelig. Jeg har selv købt derfra, og jeg fik koderne sådan der. Det er super, super let og enkelt at bruge. Og selvfølgelig 100% trusted. Og skulle der være nogle problemer, jamen, så kan du bare skrive til deres support og få løst de problemer uden nogen problemer overhovedet. Altså det er så lige til. Så ja, tak til dem selvfølgelig for at sponsorere her. Der er link til dem nede i beskrivelsen. Gå ind og tjek dem ud. Køb nogle spil eller giftkort eller hvad end I kunne tænke jer. Og ikke mindst, så kan I bruge koden KRAUSEFIFA og få 3% rabat. Jeg ved godt, 3% ikke er det meste, men pointen er mere, at hver gang I bruger min kode, så støtter I mig personligt. Så det er også en måde ligesom på at vise over for Ineba.com, at de får noget tilbage for at sponsorere mig, hvis man kan sige det på den måde. Så ja, det var bare lige det, jeg ville fortælle jer om. Tak til Ineba.com selvfølgelig, og tak til jer, der bruger Ineba, og Ineba bruger min kode. Jeg sætter utrolig stor pris på det. Anyways, lad os hoppe tilbage til nogle picks. Jeg har hørt, det skulle være ret banger. Okay, nu har vi garanteret en 80+, i det mindste. Vi garanterer en 80+. Kom så. Vi vil se minimum et board. Og det får vi. Ved du hvad? Så kan jeg ikke bede om så meget mere. Men altså, hvis EA er klar... en 44 genser, okay. Jeg har sådan, at hvis EA er klar til at give mig sådan en ting, jeg rent faktisk beder om, så skal jeg jo ikke kun settle for et board. Så skal vi jo ramme noget højere end et board. Så okay, vi tager den næste. EA. Den her gang vil vi ikke kun se et board. Vi vil se en walkout. Vi vil se en walkout. Come on, det er 42 plus mindst. Kom så, vi vil have den walkout. Det får vi ikke. Vi får i stedet for Lukakus yndlingsspiller, Lautaro Martinez. Okay. Det er fair rated. Det er decent nok. Vi får Tellis Neto. Nej. Der var ikke noget særligt specielt af en pack. Let's be real. Ayo, det med, at vi har fået de her holdrated spillere, gør faktisk, at jeg kan lave den her 84 plus player pick. Den ville jeg faktisk have lavet til den her video her, men igen, som jeg sagde i starten, jeg har absolut ingenting i klubben længere til det. Jeg har ikke noget. Nu har vi så lige packet Koke, vi fik lige Ginter ind. Jimenez, det hjalp lidt, og så smider jeg så Tukwamini en form bare. Ja, han går på sådan 18k anyway, så jeg overlever nok. Vi gør det, vi sender den ind. Lad os se, om det overhovedet var det værre. Det kan også være, at det var fuldstændig spild af alle mine spillere, men nu prøver vi. 84 plus player pick, let's go. Lad os se, hvad EA har til os. Come on, please. Vi sender godt. EA, det er nu. Let's go. To be fair. Det er ikke banger, men tager i betragtning af, det 84 plus player pick, og ja, vores andre muligheder, smag eller gulerud. Så Courtois er faktisk decent. Right? Courtois er faktisk ret godt. Altså, det er 89 rated. Legit. Han kan ryge straight ind i en ny SBC. Yes. Jeg elsker bare, at FIFA er bare blevet sådan en cyklus, hvor det legit bare handler om at få ting, du kan smide ind i SBC hele tiden. Det er det eneste, det handler om. Men sådan er det. Vi har altså en pakke her, en icon pack. Midt. Sidst vi åbnede den her, fik vi Pavel Nedved, hvilket faktisk var sådan, der var relativt decent, men det kan også være meget bedre. Lad os se, om ikke vi kan step det op i den her. Come on, EA, det er nu, vi vil se det. Let's go. Lad os se, hvad de har gemt til os i posen. Italien. Og det ligner en Del Piero. Okay, er det godt? Det er 90 rated. Det er 90 rated. Ayo, jeg er faktisk i tvivl. Er det godt? Hvad går han for? Altså, det er faktisk ret decent. Der er budt sådan lidt over 400k for ham. Der er budt lidt over 400k på en. Wow, okay. Tag betrækning af, at jeg lavede SBC'en for sådan, ved ikke engang et par 100k. Jeg tror, jeg brugte sådan 100k på den, og så har jeg jo så mange af resten af spillerne i klubben i forvejen. Men det skulle da egentlig, right? Vi er enige om, det er ret okay. Det er ret okay. 4-tjerne skills, 5-tjerne svag fod, decent stats hold on, mangler bare lige sådan lidt fysik, generelt lidt styrke og sådan noget der, men dårligt er det jo ikke. Jeg vil faktisk sige, altså til at sige af, hvad jeg havde forestillet mig her, så er det langt over forventningen. Jeg tror, ved du hvad, det vil jeg lade jer nede i kommentarfeltet beslutte. Er det et dub, eller er det et L? Skriv ned i kommentarfeltet her, fordi jeg er spændt på at høre, vil I selv være tilfredse med det, eller vil I ikke?
tag i betragtning af, jeg ved selvfølgelig godt, ja, okay, man kunne have fået Pelé og R9 og sådan, ja, ja, okay. Tag i betragtning af, at det ikke var helt, det var ikke helt ekstremt dårligt. Men lad mig høre, hvad jeg synes. Om ikke andet, i hvert fald i klubben, kunne det være sjovt at prøve dem faktisk. Se hvad han har at byde på. Det var faktisk ikke, igen, det var faktisk ikke så slemt. Overordnet set, I guess, semi-godkendt pack opening. Som sagt, så vil jeg forsøge at lave, lave en oprigtig sådan stor pack opening på et tidspunkt, hvor jeg bare køber en masse packs, og vi bare flækker, og vi får en masse højt rated kort i klubben, for så kan jeg lave endnu flere af de her sjove SBC-videoer, eller de her pack opening videoer, hvor jeg rent faktisk åbner icon pack hver uge, og jeg åbner de her player picks og så videre, fordi det gør det bare lidt sjovere at se på. Så ja, mine damer og herrer, andet er altså ikke at komme sig i den her video her, så derfor er der ikke så meget at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, sig så mere. Og vi ses.